Der kom kameraet. Velkommen alle sammen. Loftet er færdigt, det vil sige, nu får vi ikke regn i fjeset mere. Det er fandme lækkert, og det er færdigt helt hen til... Det er faktisk færdigt herhen til, rundt om min farm. I skal ikke undre over de der lyde, der er. Der er sådan nogle mærkelige kliklyde. Det er fordi de her, de står bader multi. Der er lige præcis 100 køer her. Der tog jeg et screenshot, det var ikke det, jeg ville. Der er lige præcis 100 køer her. Og de står og chiller. Og bliver ventet på at blive knippet hardcore, hvilket jeg faktisk skal til på et tidspunkt. Ikke nu. Det er nu, der skal vi til at lave noget andet. Og så er der en creeper, der har fundet... jeg ved ikke lige, hvordan fuck... Den er spawnet derinde. Jeg finder det ret voldsomt irriterende at have en maskine, jeg har brugt hele mit liv på. Som der render en creeper rundt inde i. Det er jeg ikke så pisse glad for. Det virker ikke, som om den kan springe gennem glasset. Nej. Godt. Det må vi lige skille os af med på et tidspunkt. Det kan være, jeg skal bare have med det her map ud af rendering, så forsvinder alle de hostile mobs. Godt. Her er farmen. Jeg har ikke lavet den færdig. Jeg ved godt, jeg sagde, at jeg lovede at lave den færdig på kamera, og der er jeg også i sinde at gøre. Det, jeg har lavet indtil videre, det er, at jeg har lavet tre lag af farmen. Og så har jeg ikke kunnet lave noget redstone nu. Det er ikke, så langt, det er ikke rigtig kommet nu. Det kommer jeg på et tidspunkt. Nu skal jeg lige tage mig den der, lige besat den der. Yep! Heroppe, der har vi de tre lag af farmen. Der er tre etager. Alle sammen med skilte på, alle sammen med vand i. Når jeg trykker her, så starter vandet op. Det skal I bare se. Så kommer der gæster. Nogle gange kommer der mange mobs, nogle gange kommer der ikke mange mobs. Det er lidt forskelligt. Det er også derfor, at den skal køre automatisk, den her. Fordi så er jeg sikker på, at der hele tiden kommer mobs. Så frem de er der. Og den måde, den virker på, det er faktisk meget simpelt. Som I kan se, formen har, at når jeg viser kraftet, men det er nemmere. Meget nemmere for jer. Her har vi den nederste etage, det er sådan det ser ud. Det er herinde mobsene, de spawner, og så regner de rundt og tænker, what the fuck. Og jeg gider sgu ikke hoppe derned, fordi så bliver jeg slået ihjel og sådan noget. Du ved, mobs er ikke så skide dumme, men de bare hopper derned selv. De hopper derned selv, ja. Nogle af dem, men mange af dem, de skal lige have lidt skub. Og derfor så har jeg de her pistol siddende herude i siderne. Med vand ind bagved, og jeg har lavet mobspawneren sådan, så at vandet lige præcis løber herud til. Og så kan det løbe ned, og så fortsætter det ned. Så når jeg for eksempel lige går og cutter den her, for lige at vise, hvordan det fungerer. Okay, så begynder... Nej, det var så ikke det, at vandet skulle løbe ud. Jeg prøver lige en gang, og I kan se det herovre. Der løber vandet lige så fint ud, og så rundt om her. Og det samme ville det også gøre derover og her. Hvis ikke det var, fordi jeg havde åbnet og fucket halvdelen af redstone op. Det er meget godt, der ikke var redstone der, fordi så havde det været væk nu. Lukker lige der igen. Og det gør simpelthen, at mobbene de bliver skyllet lige så stille ned. Og det er meget fedt, fordi så har man en farm, der fungerer bedre end den tidligere GH-farm. Den tidligere GH-farm, den kørte på dispenser, der sad her i hjørnet. Hvilket tillod spawnerne at være større, men det gjorde så også, at hvis det kun var halvdelen af dispenseren, der var renderet, og de fik et signal, så var der kun halvdelen af dem, der blev deployet deres spande. Og når så jeg for eksempel gik ind og renderede den igen, så ville det være sådan, så halvdelen af dem kørte, den anden halvdel, altså den ene halvdel puttede vand, og den anden halvdel den fjernede vandet. Og så fik du en spawner, der stort set aldrig fungerer særlig godt. Så nu har jeg lavet en lidt bedre udgave af den. Og jeg, det her hul, det er lige været åbent lige i øjeblikket til research. Men det vi skal ned og lave nu, inden vi skal til at lave det her sindssyge clockwork, der skal sidde sådan en clock. Jeg tror, jeg laver den på en platform heroppe. Vil det ikke se godt ud, eller skal vi lave den her nede på jorden? Jeg vil sgu hellere have den op under. Fordi så er der ikke alt det der med, at der kan komme monster ind og spawner og creeper og pisse lort. Så vi hopper lige ned for taget en gang. Ned over her. Og så skal vi til at lave dræbermekanismen. Fordi jeg lagde mærke til, at der er stor kigger ned, der kommer ikke nogen spiders. Og det er faktisk okay. Efter her, der har jeg bones, jeg har gunpowder, jeg har rotten flesh, og jeg har... Det er altså armor, der kan risikere at spawn. Og der har jeg allerede lavet det første, det var fordi jeg sad og optog lige før, der mistede min computer lige forbindelse til internettet, lige blev kort. Så jeg fik ikke lige vist det, men det eneste jeg har gjort i øjeblikket, det er at sat fire hopper. Alle hopperne går ind i den kiste der, de går alle sammen ind i den her hopper, og så der hopper han ind i kisten. Og det vi skal lave, det larmer helt vildt det zombie her. Det vi skal lave, det er at vi skal lave en kvaser. En ganske hyggelig gammeldags kvasing-maskine, som kommer til at virke af dels glimrende. Det første man gør, det er at sætte en pistol til her, stikke pistons. Og inden man sætter noget som helst andet op, skal man huske lige at lukke, fordi at hvis jeg kommer til at flække den nu, så får vi rigtig mange gæster, og det er vi ikke interesseret i. Der går faktisk lige et skelet med. Der kommer et skelet til. Og den kører ikke engang endnu. Det der, det er kun skeletternes egen dumhed, de går derned. Før da jeg stod, jeg snakkede med min kæreste en typisk tid, der stod jeg op med min farm derovre. Derovre, jeg stod af FK. Og der kom tilbage, så den der fyldt med mobs. Og det var uden at den kørte. Altså jeg glæder mig virkelig til at se, hvor meget der kommer, når den kører. Så det vi skal lige nu, det er, at vi skal... Vi har selvfølgelig ikke noget træ.
skal ud og fælde træ. Vi skal lige gøre den færdig, fordi lige snart den kører, så er det ikke sjovt at være der, hvis ikke der er lukket godt af. Vi skal lige fælde lidt træ. Har vi ikke et mindre træ, vi kan smække ned en fart, det her, det kan tage. Ellers så har jeg sgu ikke lavet så meget mere på min base. Altså, den ser ud, som den plejer. Jeg glæder mig til, at jeg kommer videre. Altså, vi kan ikke alle sammen være lige så gammeldags som alle de andre, der spiller herinde. Jeg har ikke engang set Armes hus. Eller det ved jeg faktisk ikke, fordi der var et hus den vej der. Jeg var ude og chillet rundt, og det ligner en, der ikke har bygget særlig meget, så jeg går ud fra det, Armin. Nu ved jeg ikke, hvor god Armin er til Minecraft, men jeg har aldrig set ham spille Minecraft, så jeg går ud fra, det er ham, der bor der. Så han bor her, han bor her om bag mig, og Soda, han har lavet en undergrundstunnel til, som jeg har snakket om før. Og han bor i den retning, og Tansa har jeg ikke kunne finde endnu. Jeg har ikke fundet Tansa endnu. Han bor derovre et eller andet sted, den retning, han lå langt den retning der. Og så Danish Game bor derovre, Benny han er stadig syg, så han er ikke kommet ind endnu. Så nu går vi i gang med her. Yes, så fik vi det træ, vi skulle bruge. Så kan vi få lukket spawneren helt af, inden vi kommer til at aktivere dem en fejl og dør og sådan noget. Så det vi gør, det er, at vi lukker af her. Nej, der skal ikke lukkes af. Sorry. Der skal lukkes af her. Og her, helt ind til jorden, så vi ikke får, så de kommer, de må helst ikke komme ud, altså det ville være virkelig surt, hvis de fik muligheden for at komme ud, de her monster, så slår de mig fucking ihjel, og det har jeg ikke lyst til, så det lukker vi lige af, så vi lige får der godt og grundigt lukket her. Jeg skal se engang, der kommer creeper til, velkommen i klubben, du kommer til at dø, skrækkeligt, så sætter vi nogle tripwires på her, kan det passe det her, fordi de burde sådan set være inde og gribe nu, og det gør de ikke. Skal vi, de der lyder der bare kommer, dem kunne jeg fandme ikke lige, tage. Godt, så er den klar. Det jeg så skal gøre, for den virker nu, det ved jeg faktisk ikke. Wow, fuck, der kommer creeper ned også der. Fordi når der går trykker her, så åbner den. Jeg skal bare lige kan jeg manuelt gå ind og få den til at åbne? Jeg skal trykke manuelt, fordi at den lige nu der sidder de her blok skulle rigtig være trukket tilbage. Så det er mig, der lavede en fejl, hvis jeg nu gør sådan her. Hvordan? Det der sker, det er, at de går ned, lander på tripwire'en, og så knuser pistonsene dem. Lige snart de forsvinder fra tripwire'en, så åbner den igen. Og jeg forstår ikke, hvorfor den anden halvdel det kørte, fordi mobsene ikke får en chance for at komme ned det andet sted også. Og så kører den sådan set bare sådan her og kvaser livet ud af mobsene. Og jeg synes, det er så genialt. Så er det overstået. Boop, og så er den klar til næste mob, der kommer ned og lander på dem her. Så er det bare... Yeah, gonna fuck med living! Og så... Sådan virker den. Den har en stor kapacitet. Og den er dejligt stabil. Og man skal ikke tænke over så skide meget. Det synes jeg er lækkert. Så der har vi... Der er mobfarm. Done. Easy peasy lemon. Squeezy. Altså, det kan jeg kun sige. Det eneste, der irriterer mig lidt, det er, at jeg kan komme rundt om. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig at kunne. Det er fordi, du er fake, ikke? Ej, det kan bare ikke... Det irriterer mig lidt, altså det gør det. Den der creeper er ikke stadig henne. Nej, den er kommet ud endelig. Der gik en creeper rundt midt herinde i min charcoal-maskine, fordi der kan åbenbart spawne monster her. Og det var jeg ikke særlig tilfreds med. Der gik en creeper rundt sådan lige ind på den anden side af glasset, og du kunne gå og kigge på mig igennem rundt og sige, mor, jeg går rundt herinde. Det var sådan, nej, ikke ind midt i min maskine, mand. Det er det sidste sted, jeg vil have sådan en creeper skal gå rundt. Det her kan vi gøre sådan, så at vi ikke har pistonsene i vores ansigt. Vi kan selvfølgelig vende tripwiren om, så skal tripwiren bare sidde på det her, og så kan jeg ikke åbne kisten, inden der rykker kisten i tand ud. Og så kommer jeg... Vi har en hopper, vi laver sgu lige det her systemet om. H
håber ikke, der rører monster ned imens. Det ville være rigtig, rigtig, rigtig ærgerligt. Get out of here with that shit. I don't need det her. Hvad er det for noget pis? Vi laver den lige om. For the sake of the greater glory, jeg er nødt til lige at ændre det på den. Jeg kan ikke rigtig tage, at jeg kan komme udenom den. Det er virkelig, jeg synes virkelig, det er irriterende. Så sætter vi en kiste der, og så sætter vi en hopper der. Godt. Og så sætter vi en kiste til, og så sætter vi... det er der, yes. Så bor vi under her engang. Tager de her tripwire, ser det samme i den anden side også. Lækkert. Og så skal jeg ned og fat i den sidste tripwire, der røg nemlig ned her. Så kan jeg putte alt det lort derinde. Godt, fordi så skal vi have smadret hul her. Og så skal vi have sat en tripwire. Er der noget? Det bliver noget pis, altså. Det bliver noget pis. Det bliver virkelig noget rod, altså. Hvorfor skal det være så kompakt og alting? Det er sådan, det kommer til at virke. Det kommer ikke til at virke på andre måder. Det gør det, men ikke på den her plads, der er det bare det smarteste måde at gøre det på. Det er bare det der. Så det er bare sådan, sådan er det bare. Vi får det til at du, sådan. Vi må bare finde på en anden måde at komme rundt om. Altså, vi må spørge Lukas Nielsen om ikke et eller andet. Altså, vi må gøre noget. Sådan der, så putter vi den der, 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 og så tager vi... sætter det her igen. Godt, sådan, så er den reset igen. Vi finder nok på en løsning på et tidspunkt, men det behøver vi ikke gøre lige nu. Lige nu der skal vi bare op og få selve farmen til at du. Nej, der vil jeg ikke sætte string. Så op over. Godt, så sætter vi glas her. Sådan der. Jeg kan høre en spider hele tiden. Hvor fanden... Hvor fanden er den? Jeg kan også høre zombier imod pis. Jeg tror lige, vi skal op og kigge på det der, om der er et eller andet, der sidder klemmet op eller sådan noget. Det har et problem med spiders, den ikke rører ned i, og det er også fint nok, fordi maskinen er ikke lavet til at nakke spiders. Den kan kun tage ting, der er to høje. Så skal jeg til at lave en del andet design, det har jeg ikke lyst til. Jeg prøver lige noget engang. Det er det her et klok normalt vi gør. Jeg kan allerede høre døden. Spideren dernede, den kan nok ikke dø, fordi det bliver kvast maskinen, så den hopper garanteret bare rundt derinde og fæder den. Hvor den ender, det spidersvin der. Hvad laver du derinde? Hvad laver du? What the fuck, I think you're down? What the fuck, you're down? Jeg kan ikke slå dig ihjel, jo. Du er fucking resteret, jo. Du er dum, jo. Eller kan jeg? Nah, men det er det der. Nej, det kan jeg sgu ikke. Se, der har jeg problemet. Og det er derfor, jeg havde spiders så hårdt, fordi de bare... Altså, de er bare umulige at regne med. Jeg ved ikke, hvordan fanden jeg skal kvaste den, når den kommer ind i det her område her. Fordi jeg kan ikke have det kvaste den oven i trådene. Det er systemet, jeg ikke er lavet til. Det kan være den fjols. Hvorfor så loftet din spasser, mand? Hvad fuck er det der? Hvad er det der, altså? Det er jo herværk, jo. Jeg har kun fået zombiehjerner, og det... Det system virker kun på skeletter. Hvis jeg skal lave et system, der kan nakke alt. Okay, done. Du dør nu, hva? Du fucking dør nu. Nu er du død, mand. Gunpowder. Godt, jeg har lavet et system. Det virker fint. Den rundede dør automatisk. Godt, så skal vi til at lave den her klokke her. Og der er noget tør for pisten. Så skal vi simpelthen ud og skaffe noget. Der skal vi sgu skaffe noget potarium. For at sige det pænt.
skal vi ikke. Vi skal lave nogle hopper, og så skal vi skaffe noget slime, for jeg tror ikke, jeg har mere slime. Hvis jeg ikke bare sådan ud. Nej, det gør jeg ikke. Pis. Done. Det vi skal lave, det er nogle, vi har nogle pistons her, og så skal vi bruge nogle hoppers, skal vi bruge. Så vi skal lave nogle kister. Og det er kun en kiste. Vi vil gerne have en lidt flere kister. For at lave en for at lave det her system, skal jeg bruge 4 hopper. Kan det passe? Yes. Det passer, men vi laver lidt ekstra. Så skal jeg selvfølgelig lige have fandme lidt jern. Ej, jeg har allerede været brugt det også. Satans, mand, jeg bruger så meget jern. Det er på at lave alle de her åndssvage maskiner her. Det koster bare kassen, altså. Sådan der. Ind jern igen i bordet. Så har vi det der. Jeps, så mangler vi bare at smide lort her. Det skal jeg ikke bruge. Jo, det skal jeg bruge forresten. Plankerne skal jeg ikke bruge til skid. Det er bare sådan, at jeg ikke har noget med en fuld inventory hele tiden. Der er ikke noget mere værre end bare fuld inventory. Godt, så går vi ud og jagter nogle slimes. Vi skal finde de her slimy fuckers, fordi vi skal lave den timer. Jeg ved ikke, om vi når at lave timeren i dag, eller vi er nødt til at vente til næste gang, fordi det er ikke sikkert, at man får slimes. Slimes, de spawner oftest kun, når det er fuldmåne. Og det er det ikke nu. Så det er ikke sikkert. Så vi bor her lige siden en slime biome, men jeg kan ikke se nogen. Jeg kan se en enderfucker der. Hello, mister. Hello. What you doing? I'm gonna fuck with you! You're gonna die in that water! No. Andy! Hey? Come to Papa! Okay, creepy lyd det her. Jeg var dum. Hvor kæft hvor dum. Det ville sætte rundt under for resten af dagen til at gå med. Jeg skal finde nogle slimes. Se om vi kan finde en. Der står et skelet. Det er et så ensomt skelet på bjerget. Chiller. Griner af min mobspawner, som bare ligner lort derfra. Jeg har lavet den sådan så, at det passer med sidevæggene på min borg. De kan stige op over, ligesom på det gamle, jeg havde. Og det er fordi, jeg godt lide det design. Bare bygger en masse maskiner, og så har man bare et fint glasparti skelet, man lige kan bygge op rundt om. Sådan så det ikke ligner lort. Så det bare ligner en smuk firkantet bygning, og så ind i det, der bare fyldt med maskiner og alt muligt. Slime. Creeper. I need to call that slime, mister. I need to build my shit, you know that. I need to make more sticky piston. Tanser, han er den eneste derpå. Mr. No Life. Jeg tror også... Det er sugarcane, så er den der fuck... Op, op! Der. Jeg har den, lille svin. Kom her. No. I can see you. I can see clearly in your face. Give me a slime balls, you piece of shit. Og ved du godt, man også kan lave slime blocks, og det skal vi også lave noget sjov med på et tidspunkt. Om ikke andet, så skal vi lave nogle... jeg har faktisk overvejet at lave sådan nogle små fælder med dispenser, pile og tripwire. Men det er noget, jeg skal have lavet, det fordi så kan jeg være alle de andre idioter, de går ind i dem og bliver skudt, og så ved de ikke, hvor de bliver skudt fra. Det kunne være meget sjovt. Prøv at jeg skal bare have de slime balls der. I need the fucking slimy balls. Kom og give det til papa, altså. Det var 6 slime balls, det er faktisk også nok. Vi skal kun bruge 3. Så nu har vi 7 stikke pistons. Lad os komme tilbage til basen. Og så er det næste episode, vi begynder at lave vores timersystem. Så kan I også se, hvordan jeg laver timeren. Det er ikke altid nemt, når der er nogen, der sidder og kigger. Men jeg har endelig materialer nok, så det burde ikke være noget problem at lave det. Derop forresten. Inden vi stopper i dag. Jeg tror, Armin han bor heroppe. Jeg tror, det er Armin, der bor der. I den der pæne hus deroppe. Ej, det er lige før, jeg bare skulle tage at gå ind til land, og så bare gå hen til mit hus. Næsten nemmere end at svømme. Nej. Ej, Kurt, der er noget værd, der er noget værd. Fucking, der er ikke engang iskoldt derovre. Det går muligt være Armes hus, det der. Ej, jeg tror, det er. Jeg tror, det er Armes hus. The master of annoyance. Jeg tror også, jeg er den eneste, der begyndt at lave en sti over til sprogen. Kan det passe? Man kan allerede se den der. Som sådan en skygge, der tårner frem i horisonten. Og så står den bare der. Slush! Ej, nu.
Nuni! Hæ? Hæ, Nuni? Okay. Det ser godt ud, det her, mand. Det ligner teknologisk alt sammen. Der, man kan se redstone-lamper alle vejen, der bare kører op og ned. Så jeg lavede det der, fordi det var nemt at komme op og ned, og så skal jeg lave den større fremtiden. Så skal jeg lave den 10 etager høj eller sådan noget. Det vil jo give en enorm stor chance for, at spawne mig op. Så lige nu, der har jeg kun 3 etager. Hvis jeg nu fik 10 etager på, ikke, så... Altså, et, den vil lag rimelig meget. Nej, det vil den ikke. Jeg tror ikke, det vil lag så meget. Og to, jeg vil bare skaffe sindssygt mange mob drops. Især fordi, jeg sætter timeren, så den kører en gang hver... 5. minut? Ja, jeg tror, jeg gør det en gang hver 5. minut. Så flikker den lige en gang. Og der har jeg faktisk en timer, jeg kan lave, som jeg ikke engang behøver at... det behøver faktisk ikke engang at have to timer. Jeg kan lave dem en. En 5-minutters tick, det kan jeg lave med en. Det kræver sådan set bare en, der kører frem og tilbage. Et redstone clock, der kører frem og tilbage. Og det er det mere avancerede clocks. Det er de bedste clocks, man kan lave i Minecraft. Og der skal vi se. Først skal vi bruge en 5 stacks et eller andet, vi har masser af. 2, 3, 4, 5. Plus det, vi har der. Og så skal jeg bruge noget bygge af, fordi vi skal jo bygge den op under spawneren. Der vil jeg rigtig gerne have den til sidde, sådan, så den var, ligesom var bygget ind i spawneren. Godt. Så hopper vi op på taget. Jeg har ikke lavet nogen effektiv. Jeg regner med at lave en elevator over lige der, faktisk. Der skal være en elevator op. Derfra, hvor det der kryds er. Og så ned. Men det kommer på et tidspunkt. Indtil videre arbejder den her jordtrap. Godt, nu bliver det nat, det er ikke så fedt. Og måske er lidt alligevel. Vi skal have lavet den timer her. Og vi skal herop et eller andet sted og lave den. Så vi bliver lige at rive det gamle ned. Og nu flikker den garanteret. Jeg tænkte nok. Jeg kan ikke, ved ikke lige hvad den gør nu. Fordi nu fjerner jeg to toys. Der sker garanteret ikke noget. Stopper vandet igen. Nej. Fair nok. Den der kan forresten se det er lidt sindssygt, man kan se ned igennem glasset her, der kan du se klokke, der styrer min furnace. Så hvis glasset her smadrer, og glasset nedenunder smadrer, så er der vand direkte ned i en af de mest avancerede maskiner, jeg har lavet lang tid. Så det skal ikke ske. Og derfor så er jeg nødt til at blokke det her med glas. Så ikke armen her kan komme ind. Hey, og der er en creeper, boom, og så er alt bare smadret. Godt, vi prøver lige at bevæge os herop. Det er det her niveau, jeg gerne vil have timeren stående på, og den fylder ikke så sindssygt meget, det gør den altså ikke. Så hvis vi lige tager noget cobblestone, bare for lige at komme hen, hvor vi skal have den. Jeg kunne godt tænke mig at have timeren siddende i det her hjørne, faktisk. Så hvis vi lige bygger ud med... Jeg skal selvfølgelig sidde en tand længere nede, ellers så passer det ikke med torsion. Så sætter timeren hernede. Jeg bygger lige det pænt ud, sådan så det er til, at der kan være noget maskineri her. Det skal ikke være særlig meget, men der skal være lidt. Cirka sådan der, er det ikke nok? Det må det sgu da være. Og så skal vi lige have lavet en... Bare lige mens jeg lige går her, sådan så at jeg har noget at stå på, når jeg laver den. Godt. Og så skal vi selvfølgelig også have noget stone brick herovre, sådan så vi kan matche stilen, ikke? Godt. Godt. Nu piter det her. Lige nu en tændt. Og det skal den ikke være. Se, nu glemte jeg noget. Den her maskine skal ikke flikke kort hver 5. sekund. Den skal flikke 20 sekunder hver 5. minut. Så der skal vi rive alt her ned, og så... Eller, det skal vi ikke. Vi skal bare lave plads til. Når der er ikke plads her... nødt til at køre den en masse ned herfra. Det vil sige ikke her, men hvis vi kører den derned. Hertil, tror jeg, det vil være bedre. Jeg kan faktisk godt gå helt herud uden problemer. Så laver vi bare timeren i den retning der. Den er lidt lang. Så er den også i går, Gøks. Og vi skal faktisk, for helvede, vi skal først filme den næste episode. Så den næste episode, så tager vi den her timer her, for den fikset.
Og så bliver alle glade, inklusive mig selv, fordi så virker alle ting. Så I må have det rigtig godt derude, og vi ses i næste fantastiske episode. Mit navn er Gex, og vi ses! Adios!